I pigen, de sender tilbage, møder vi en pige, der er vokset op i en familie, men pludselig bliver sendt tilbage til hendes rigtige familie. Og hvorfor gør hun det? Det er det store spørgsmål i den bog. Samtidig med, at man er 13 år, tror man næsten ved, hvad man er, i hvert fald har en fornemmelse af, hvilken vej man skal bevæge sig for at vide, hvem man er. Så er man pludselig en anden en, og man pludselig har en anden familie. Så læs den for at finde ud af, hvorfor.